Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag skal jeg arbejde i et materiale, som er ligesom rulam. Rulam er jo typisk noget skind, hvor man har en pelset bagside. Og det bliver efterlignet i vores metervarer, enten som fløjl med sådan noget teddybier, eller som sådan lidt mere ruskindsagtigt med print. Så der findes rigtig mange sjove double face eller rulams lignende materialer. Jeg vil syne vest, og det er faktisk super simpelt. Her springer vi over strygejern, fliseline, det skal vi ikke bruge noget som helst af. Så prøv at følge med, hvordan vi får vesten syet sammen. Jeg har brugt Onions 1048, som er sådan en basic lumberjakke, battlejakke. Og den har et helt enkelt snit, den er ikke for stor og voldsom, og der er ikke nogen indsnit. Der har jeg brugt ryg og forstyk, ingen ærmer skal vi bruge. Jeg har klippet det hele med 1 cm sømmerum. Og i og med det her er en vest, som jeg sådan regner med, at jeg skal bruge ovenpå en sweater, så har jeg taget nummeret større, end jeg plejer, for lige at få lidt mere vidde til at kan have en trøje under. Efter jeg har klippet det, så har jeg taget min støvsuger, og så har jeg simpelthen støvsuget kanterne, så jeg lige får det der svineri væk, der bliver, når man klipper i sådan noget pelset noget her. Her på symaskinen, der har jeg en super universal nål i, og det har jeg, fordi de her to lag, der er sat sammen, de er rent faktisk limet sammen, og det giver igen den der lidt fedtede modstand for nålen. Så super universal nålen, som er den helt sorte teflonbelagte nål, er igen rigtig god i de her materialer. Det her, det er en 90'er nål. Symaskinen indstiller jeg til lige ud sting, og med en sådan lidt god stinglængde, i hvert fald her til sammensyningerne, bruger jeg en 3,5 mm stinglængde. Jeg går også lige ind og løsner mit trykfodstryk. På de maskiner, man har mulighed for at løsne på trykfodstrykket, der kan det hjælpe stoffet til at følges ad og komme nemmere igennem, at det ikke bliver mast for hårdt sammen. Der er jo sådan lug både på begge sider her. Jeg løsner lige mit trykfodstryk. Normalt står det her på 6,5. Jeg sætter det ned på omkring 4,5. På nogle maskiner er det sådan en lille fjeder, der sidder heroppe, I skal dreje på for at løsne trykfodstrykket. Og så er jeg jo på en Pfaff Quilt Expression 720. Den har overtransportør, og har I en Pfaff med overtransportør, er det super vigtigt at have den slået til. Jeg har også monteret min lille magnet, min magnetisk sømguide. Den sætter jeg ind her på en centimeter, for jeg har jo klippet med en centimeter sømmerum. Og fordi jeg skal stikke min sømmerum bagefter ud, så er det ret vigtigt, at jeg holder sylinjerne en sammen. Så det er rart at have en væg og læne sig op ad her til den højre side. Jeg starter med at sy en skuldersøm, og det er lidt bagvendt. Og jeg var også lige ved at falde i, fordi jeg skal jo sy det sammen, vrang mod vrang. Det her stof er svært at styre, så med knappe nåle er det svært at få i, så jeg bruger kloverklipsene lige til at holde sammen på sømmen. Men husk altså, at man skal sy sammen vrang mod vrang, som altså er lidt bagvendt. Og så syr jeg her med en centimeter sømmerum, lægger stoffet op af min væg her. Og så er det altså vigtigt at holde kanterne ens over hinanden, for det kommer til at betyde noget, når man lidt skal bearbejde sømmen. Sådan her. Så har jeg sydt sømmen sammen med en centimeter her. Og det samme gør jeg nu med sidesømmen. Og så syr jeg sidesømmen her på samme procedure. Og det er vigtigt at få hæftet sømmene, fordi det her er jo faktisk det, der ender med at blive det yderste af sømmen. Så fik jeg sydt skuldersømme på begge sider og sidesømme på begge sider. Og nu er det jo altså sygt forkert sammen, vrang mod vrang, så jeg har sømmerummene ud af.
De skal så have en stikning ned til hver side. Og der sætter jeg simpelthen lige stinglængden op til 4,5, fordi jeg skal have det her pels børstet ud af min stikning efterfølgende. Og så flækker jeg sømmen her og laver en stikning, der holder sømmerummet ud til hver side. Det her det er så hen over skulderen. Den vender jeg lige rundt her. Og så en tur tilbage. På den måde får jeg sømmene lagt ned, og fordi jeg har lavet de her lidt lange stikninger, så kan jeg børste pelsen ud, så man ikke kan se stikningerne. Og sådan bearbejder jeg de alle sidesømme og skuldersømme. Så har jeg nogle fine sømme her, der er flotte og busket ud af på retsiden. Og nu skal jeg have håndteret mine ærmegabskanter. Og dem vil jeg bukke ud på den måde, samme måde med en lille stikning. Men i de her rundinger, der er det altså umuligt at bukke en kant ud. Vi har for lille en omgang her, der skal ud og ligge herude. Så jeg skal ind og klippe nogle små hak. Og når man klipper hak i pels, som jeg nu lige betegner det her for, så er det vigtigt, at man presser undersiden af saksen op imod materialet. Og så laver jeg altså de her små hak, så jeg ikke klipper i pelsen, men jeg klipper kun i fløjlen her. Og dem laver jeg her rundt i rundingen. Så jeg ligesom får noget evne i sømmerummet til, at det kan blive bukket ud over. Og de her små hak, det får man ikke at se, når pelsen den bliver busket op på den anden side, netop fordi jeg ikke har klippet hårene over. Og jeg har saksen ved siden af mig, for jeg laver faktisk hakene sådan undervejs, når jeg kører sømmerummet. Og det er også stadigvæk en centimeter sømmerum. Og jeg har stadigvæk den lange stinglængde på de 4,5 mm. Man kan se her, hvordan hakene de allerede åbner op, fordi det giver mig den vidde til, at jeg kan lægge sømmerummet ned fint her i rundingen. Og man skal selvfølgelig være obs på, at man får fat i stoffet og ikke kun syr ude i pelsen, så sømmerummet bliver holdt ude. Jeg kommer herom i den anden runding, og det er altså mens jeg har sømmerummet inde, at jeg lige sådan fornemmer, hvor det er, de her små hak giver mening at lave. Så ligesom sømmen den viger sig ud. Hakkene bliver altså ikke at se, når sømmen er lagt ned. Så kommer vi rundt her. Skal vi se, det hvordan det ser ud? Og så fik vi en fin ærmekant med pelseffekten ud på retsiden her også. Og I ser her, man kan overhovedet ikke fornemme, at jeg har klippet de små hak. Men til gengæld ligger sømmerummet fint glat ud her. Så skal vi have vesten lagt op for neden. Og der har jeg jo stadigvæk også en centimeter sømmerum, og det skal simpelthen bare bukkes op. Og så kører jeg tværs henover i bunden for neden. Så fik vi kanten forneden bukket op, og så er vi klar til halsudskæringen. Og halsudskæringen er det samme. Jeg har klippet de små hakker her, her hvor det runder mest, og lige sådan lige her i nakken. Så jeg igen kan lægge den centimeter sømmerum fint ned. Og så hele turen rundt. Så er vesten kantet forneden, rundt i halsen og i ærmerne, og nu mangler jeg bare lige forkanterne. Og det er helt bevidst denne her rækkefølge,
Fordi nu, når jeg skal bukke mine forkanter ind, jamen, så har jeg den samme afslutning i begge ender, så det bliver et ens lige forløb hele vejen ned her. Så nu bukker jeg lige forkanten ind med en centimeter. Og nu er vi ved at være ude i, at vi har efterhånden nogle lag i sømmerummene. Vi skal lige have trådene væk. Her har jeg et ombuk, og jeg skal bukke ind igen. Så vi er ved at have et pænt tyk lag. Og det er jo så her, vi har glæde af at bruge vores vippedippe. Når jeg har tilrettelagt sømmerummet her, så lægger jeg lige vippedippe ind under bagved, sådan at jeg har udjævnet den niveauforskel er, hvor min trykfod den skal starte. Og på den måde så ved jeg, at jeg har bid med det samme. Og maskinen kører fint fremad for første sting. Sådan der. Lige hæfte frem og tilbage. Så kører vi dernedad. Og nu nærmer jeg mig afslutningen, og der har jeg jo samme udfordring her. Og der bruger jeg simpelthen vippedippen i den anden ende. Så jeg kører ind i vippedippen. På den måde holder jeg min trykfod, den vil ikke kæntre ned ad bakken her. Og jeg har altså en fin og ensartet transport. Stingene har samme stinglængde, når jeg har vippedippen her til at hjælpe mig. Sådan der. Oh. Og vi har en fin lige forkant. Lige en tur mere i den anden side. Nu er vesten færdig. Den er bukket ind i alle kanter. Og jeg synes, det kunne være fedt at få sådan en duffelcoat-lukning på her. Så jeg skal lige have markeret op, hvor den skal sidde. Bruger jeg her min kloverkridt pen, og jeg skal have denne her tokler eller knap lige i midten her. Sådan der. Og for at få styr på duffelcoat-knappen, så vil jeg gerne lige have den sat fast med noget wondertape. Det er jo ikke til at sætte knappenåle ned i sådan noget læder her. Så jeg tager lige nogle stykker wondertape, som jo er det her dobbeltklæbende tape, som er vandopløselig, så det vil forsvinde i eventuel vask. Nu ved jeg ikke lige, om den her ryger i vaskemaskinen, men i hvert fald er det en midlertidig hjælp til at holde styr på nogle ting. Jeg tror lige, den får et kryds her på tværs. Så trækker jeg lige papiret af. Og på den måde, så kan jeg simpelthen sætte den fast, så jeg har styr på den, når jeg nu skal sy rundt omkring den, uden hjælp af knappenåle. Så skal vi have syet rundt om vores duffelcoat. Og jeg kører med nålen nede, så jeg kan stoppe pænt rundt i hjørnerne. Og hvis det her er for stor en mundfuld for jeres symaskine, så kan man sy rundt i duffelcoat-lappen uden tråd i og ikke her på stoffet, så man får forlavet hullerne, hvor man kan sy duffelcoat-knappen på i hånden. Sagde jeg virkelig det? Så fik jeg duffelcoat-knappen syet på og har nu en rigtig fin efterårsvest i mulam. Følg med på vores YouTube, hvis du vil have rigtig mange gode syfif.